I denne video kigger vi på, hvordan man på App Store som eksempel kan finde Blackboards mobile applikation, så man kan tilgå UC Syddanmarks Blackboard-system via mobile enheder. Først går vi ind på App Store og går op i Søg og skriver Blackboard. Og så tager vi den øverste Blackboard Mobile. Og så skal man her være opmærksom på, hvis man sidder på en Apple-enhed, at der både findes en til iPhone og en til iPad. Og vi tager den til iPad, som er den øverste her, og siger installer. Når din adgangskode til App Store er indtastet, trykker du blot OK, som med alle andre applikationer, og lad den installere. Når appen er installeret, starter den op, og så skal vi have fundet University College Syddanmark, og den nemmeste måde at gøre det på er at skrive Syddanmark. Jeg vil faktisk ikke engang skrive det hele, så kommer den her, så vælger vi, og så kommer vi til en login-side, hvor man skal skrive sit brugernavn og password, som når man normalt logger på Blackboard via nettet. Når man har tastet brugernavn og password, kan man sætte applikationen til at huske en, så man ikke skal gøre det næste gang. Og så logger man på og er nu i Blackboards mobile system i UC Syddanmark.